Jeg har simpelthen fået en gave. Fra sejleren. Hvad han sendte mig? Uha. Mange tak. Det er lige før vi skal det på, så. Det er i hvert fald ham her. Det kan godt være, at jeg beholder det her, den her på, for den giver mere mening. Pickaxen. Ej, det må jeg lige prøve en anden dag. Nu bruger jeg bare lige skinnet. Nice. Mange tak til ham. Men halløj, og velkommen til. Det her, det er simpelthen sidste dag med Fortnite med os. Jeg er ret sikker på, jeg også tror, det slutter, når I ser, dagen I ser det her video. Så det jeg tænker, at jeg vil, det er at lave sådan en trick or treat challenge, hvor jeg kun må skyde på folk, hvis jeg har nogle effekter fra de der stykker slik, man kan få i de der små græskar, der står ved hver hus. Eller ikke hvert hus, næsten alle hus. Fordi jeg har prøvet det der skinbestemmer challenge ting, hvor vi lavede det med fisk. Men det tager bare så lang tid at skaffe i forhold til det her slik. Det er lidt bedre. Så jeg skal så både have, der er de der thermalfish, og der er hop, ikke for at sige fisk, thermalslik, og der er sådan noget speedslik, og noget hopslik, eller noget. Og så må jeg have noget i mit inventory, og så for jeg skal skyde på folk, eller spøgelser, så skal jeg altså bruge det der. Men overordnet set, så vil jeg godt tænke mig at vide, hvad I synes om det her Fortnite med os. Fordi sidste år, eller året før, der var bare det, hvor der var zombier rundt omkring, så man sådan kunne gå og nak. Det var jeg lidt større fan af. Jeg synes, det jeg havde mest ved det her, det er, at det er færdigt af spøgelser. Men så synes jeg, at man skulle blive et spøgelse, når man et reboot card var udløbet. Så man stadig har mulighed for, at det ikke sådan, at man en fight, og ens mate bliver knocked, og så skal man sådan gå og være bange for, at de bliver firstet. Fordi så er de bare fucked, og så er de på et andet hold lige pludselig. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Det skulle være sådan en måde, som man godt kunne reboot stadigvæk. Men jeg kan se, at jeg puttede lidt normalt squad i. Men det er så ikke i solo og duos og sådan noget. Så ja, men lad os bare komme i gang, og så må vi håbe, at vi kan få spist en masse slik. Kan man holde den her i en hånd? Så det er ligesom det der svært der. Wait, det er mærkeligt. Her kan man ikke bare holde den inde, hvis man gør... En normal pickaxe, men ikke bare blive med at slå og slå og slå og slå. Jeg stopper, den stopper. Så er det bare det, hvor det er godt at lande henne. Jeg skal nok ikke til Stark jo, fordi... Altså, der er ikke noget slik. Lazy måske. Eller Misty. Det bliver Lazy, tror jeg. Og så lande i en af det her yderhus. Jeg ved ikke, om der er... en slikskål herinde ved de store bygninger, men der må være ved de her små hus her. Og tager vi alt det her. Yum. Så er der bare slik. Okay. Minister må jeg lige tage først. Først før jeg lige skulle tage et våben, forresten. Sådan da, jeg tror, der er styr på nu. Okay. Så den her... alt det her, det kan jeg bruge til at... de tre der, men så er det bare det, hvad der er mest af. Hvis jeg nu tager den her med det samme. Jeg skal tage sådan en her nu. Ja, det fortrød den nok, var. Ja, han er pisfarlig med den pistol der. Pis. Godt om. Men han havde noget våben til mig så. Okay. Thank you da. Det er to slots med slik, jeg tænker det er optimalt. Okay, den er mærkelig at slå med den her. Den slår ikke ligesom en normal pickaxe. Ikke i samme mønster. Det er sådan en rytme. Den slår sådan to hurtige slag fra hinanden. Jeg lægger over, det er bare noget, jeg bilder mig ind. Det er følsomt. Det er mærkeligt, den pickaxe. Det kan godt være, jeg lige skal have den af, det ved jeg ikke. Og så er to langsomme slag, og så sådan... Bloom. Okay. Der var en. Hvor er der ellers slik hen? Heroppe sikkert. Hvis det ikke er taget. Jeg tror ikke, det er sådan noget, folk de løber rundt og tager. Nej, der er noget her. Det er godt. Ja, den er... føles virkelig mærkelig at slå med den her. Jeg er ikke sådan en stor fan af det. Hvor meget er den der? Det ved jeg lige. Jeg har ikke så mange mads tilbage.
Må jeg tøde ikke? Nej, jeg prøver at tøde ikke. Det er det, jeg ikke havde det her. Tak. Det var slet ikke ofte. Oh my god. Okay, jeg rammer. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Dum, dum. Ja, den er så mærkelig at spille med den her. Meget mærkelig faktisk. Dum, dum. Dum, dum. Dum, dum. Dum. Først var det bare indbildning, jeg ved det ikke helt. Det er som der ikke er... Der er sgu ikke slik herinde. I mist i overhovedet, eller hvad? Det skal være over den her del, måske. Og what the fuck? Jeg sidder lige og ser sådan en stream, fordi jeg er lidt nørdet, ikke? Af en, der sådan åbner sådan en Pokémon-kort fra 1999. Sådan et sæt, der hedder Neo Genesis. Og der er simpelthen lige blevet åbnet en Hollow Typhlosion, eller noget vist. Mange tusind dollars værd. Det er lidt voldsomt. Men kæmpe nej til slik. Det er sådan lidt... Det har jeg jo det, jeg har. For jeg tror ikke, jeg kan få slik andre steder. Hvorfor er det ikke slik i Misty? Kæft, de er grådige hernede. Det er jo lidt nederen, for så er 6 slik at gå godt med. Der er noget, så gemme lidt på det. Altså, de har pyntet op her, men de er ikke noget slik. Men er det indenfor? Og det er stressende, når det sidder på, fordi de var ikke så lang tid. Okay. Der er 5 stykker tilbage. Ja. Der er sgu to. Som ikke... Oh fuck. Okay, what? Så er det... Ah, der er ghost. Fucking hell. Ja, yeah, fuck. Nå. Ah, dårlig start, dårlig start. Jeg skal den der pickaxe af. Den er virkelig... Altså, tak for gaven, sejleren. Jeg kan godt lige skinnet pickaxen. Den er virkelig... Den er mærkelig. Det er den. Så kan vi tage det her på. Det er også bad. Det fungerer bare anderledes. Næsten det samme. Så lader vi her. Så gør vi sådan lidt derfor. Okay, hun var ikke så god med en harpoon. For lander hun også på mig. Det er helt rart at have en normal pickaxe. Den anden, der var så... Der var spøjs, det var den. Men der er kun shotgun til det hus, åbenbart. Spøj, fucking hell. Hej. Tak. Oh fuck, jeg hedder han der. Ej, men jeg troede, han skulle have gået op. Det går ikke godt der. Nå, okay. Jeg prøver igen. Og grunden til, at lige når jeg bliver spøgelse, det er fordi, man kan ikke spise slik, når man spøgelse. Så er der ingen grund til at... Altså, så er det jo heks. Holly må der også være noget, må der være noget slik. Jeg ved ikke med Sweaty. Jo, Sweaty er der også. Vi prøver Sweaty. Hun fik selv til dans. Ej. Hun har flere boogiebombs, okay. Og jeg har stadig effekten, vi er good. Jeg har ikke effekten mere, dreng. Lige godt stærk. Ej, det har jeg ikke mere nu. Åh nej, nu skal jeg kigge op af, ikke? Jo, det virker godt. Mate. Okay, fint, tak. Få se, altså det er lort. Der er 2 stykker slik tilbage, og det er kun det der begge to. Det er ikke optimalt. Så vi skal lige lidt væk. Og ligesom ikke kan finde noget mere slik. Oh fuck, ja, yeah, not the time. Det er helt længe ham der her med revenge. Mate, jeg har kommet. Går vi sådan der, tak. Og... Yes, kom! Okay, det går ikke godt, det går ikke godt, det går ikke godt, det går ikke godt. Når man har klaret sit punch card, så kan man bare smadre lortet. Det er meget nemmere. Herude er der meget. Hvad er satan? Wait, er det egentlig ikke også? Nu tænker jeg over det. Witch huts. Der plejer også være en masse. Der burde jeg måske prøve at tage ud. Nok ikke dum i dag. Okay, 15 har jeg dem der nu. Stakker de mere end 15? Nej, 15 stakker de til. Okay, så nu har jeg faktisk meget. Hvordan tager vi mere af dem der? Okay. Nice. Så har vi masser. Thermal Hex. Er det bare en...
Henchman med RPG, okay. Hej! Okay. Jeg tror, der er flere her. Eller er der også for at sige den der, hej. Hvorfor sagde han? Hvad fanden sker der? Han er low. Hvor er han for meget low? Uha. Det kunne gå rigtig galt. Det gør vi lige sådan der. Så kan jeg ikke bygge et floor. Der er ikke nogen af jer stadig. Oh my god. Der skal jeg sgu lige lidt væk. Og lige have den her, så kan jeg så bedre se dig. Godt for et. Ah! On him. Puha. Og så kan vi forhåbentlig finde noget mere healings. Åh, det er stressende det her, der man hele tiden skal sørge for, at man har slik og... Åh, ja. Ej, jeg glæder mig lidt til det her, det er over det her, Fortnite med os her. Det går sjovt som game mode, men som, det fungerer bare ikke som sådan det normale spil. Ham der må jeg godt skyde til dem. Det er lige en regel. Der behøver jeg sgu ikke slik. Den fik det allerede væk. Det gider han ikke mere. Man kan ikke se ham. Han er deroppe. Skal tage den der. Mange tak. Og hvad skal bruge den der faktisk? Ej, jeg tror skar bedre. Og så skal jeg lige have den der big pump der. Som jo er lige der. Nej, der er den ikke. Jo, der. Nej, der. Jo. Han har to skar, eller hvad? Okay. En hat. Er der ikke et bål lige heroppe? Eller husker jeg helt forkert? Fuck! Nå. Jeg kunne lige have haft 20 HP mere, eller 20 skål mere. Og så også en bål lige der. Oh my god. Oh damn. Det var måske en forkert to der. Men nu kan jeg ikke se op. Det gider han ikke mere. Så flyver han væk. Nå. Der er kust i et spil mod. Det er rart at have. Åh, oh, det er selvfølgelig ikke min. Godt, jeg lige skulle prøve at komme over til det andet airdrop, der er åbnet. Til den der bandage bazooka der. Prøv at gøre det, jeg smider de der. Jeg popper en, og så smider jeg dem, og så tager jeg bandage bazookaen med. Så æder vi lige sådan en der. Og så tager den med. Jeg tror, det er the way. Der er bare rundt derude. Det er selvfølgelig rart med det der bandage, eller den anden, når det er, de koster rundt. Så kan man jo stadig se dem i luften. Det her kunne fømmel også være ret lækkert, ikke? Jeg er helt nået det derude i zonen nu. Husk at sørge for altid at sådan en her aktiv. Det er ikke altid. Jeg skal selvfølgelig også lige være sikker på, at jeg har nok. Hallo, træ. Tak. Bound him. Fuck, der er ikke min shotgun. Gjorde det der. Så ved jeg mere for en sikkerheds skyld. Så er der fisk, eller hvad? Noget eller andet. Hej. Åh, ja. Jeg har effekt nu. Ja. Det var tæt på. Hun er lidt små i tæren, hende der. Så skal jeg bare have nakket hende. Og jeg skal nok lige have den der, den er en god idé. Hej, jeg det er lige Kønne fra Fremtiden her, som sidder og redigerer video. Jeg kan se, at det kan faktisk godt være, at det er en lille smule snyd, det der. Fordi det ligner faktisk, at min effekt ikke er der. Den røg
nu har jeg sådan set det igennem, den røg et sekund, måske to sekunder, før jeg skød det sidste, eller sådan, der var givet i hans boks. Og det har jeg ikke lagt mærke til, fordi jeg skulle bare ind. Havde det gjort nogen forskel, om jeg havde den eller ej? Nej. Jeg havde den lige inden. Jeg kan også se, det er nok lidt snyd. Nogen vil sige, at jeg er ikke klar af det her, og det er også okay. Det er jeg simpelthen ligeglad med. Jeg føler stadig lidt af en sejr, fordi det er ikke gjort nogen forskel. Det havde det altså ikke. Med at hoppe flopper på leg, som hedder den ikke. Det hedder slik. Og det andet, hvis det var thermal, for jeg kan ikke se en skid ind i fight. Men den der hop-ting der, det har ikke gjort nogen forskel. Men hvis I synes, det er snyd, så er det okay. Det er op til jer. Men fortsæt. Fordi hun kommer ned igen som spøgelse, og jeg skal ikke lige ud i zonen. Det magter virkelig. Where are you at? Ud i zonen. Næ, jo. Uha! Var det kønt? Nej, og faktisk overhovedet ikke. Langt fra mega dårligt. Men skal lige en dans. Vi skal danse. Hallo, hvorfor nogle gange virker det her, og sådan, andre gange gør det ikke. Det virker den der. Den der. Ej, det var ikke lige det kønneste. Det var det da ikke. Men altså, min forsvar, det er, at jeg har været lidt småsyre de sidste par dage, så jeg er ikke helt på dupperne. Det kan også være, derfor min refleks, at de ikke lige sidder der 100%, som de har gjort. Ikke at jeg nogensinde har været vanvittig god, men jeg der kunne ramme lidt bedre, end jeg plejer. Eller end jeg gør lige nu i hvert fald. Ja, tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så vil jeg gerne et lille like og abonnere på kanalen. Det vil jeg gerne stå pris på. Lad os bare have en rigtig god dag. Og det er mandag i dag. Ja. Hej.